Så er pausen slut, så hvis I vil finde jeres pladser, så kan vi komme videre. Og det gælder også dig dernede med den nye Butterfly. Den er flot. Og dig derovre med klunkerne. Ja, ned og sid, hvis du kan for dem. Og dig, flotte. Ja, sæt dig ned og ring til mig. ...10-års jubilæum. Steffen, jeg har ikke flere referencer til det her med 10-års jubilæum. Kan jeg bare fortælle en vits måske? Du gør bare. Fedt. Jamen, så var der den her. Det er troldmanden, der kommer ind i blomsterbutikken, og hvad siger han så? Har I potter? Altså ligesom Harry Potter. Her er Lars. Lars læser til dagligt humanistisk informatik og er vild med pigerne på sit studie. Men Lars' studiekammerater har allerede været sammen med pigerne på studiet. Derfor må Lars slippe enten en 20'er eller en cheeseburger til sine kammerater, hver gang han vil være sammen med en af pigerne. Du kan gøre en forskel. Støt Wominf Aid, så studerende som Lars har råd til at kysse med pigerne fra sit studie. Tag endnu en gang godt imod vores yndlings China Box, Mads Borg Jepsen.